Byggebranchen beskrives ofte som en traditionel, maskulin verden, som er svært at komme ind i, hvis man ikke er danskfødt og mand. Men hvorfor er det mon sådan? Som med så meget andet findes der ikke et enkelt svar, men der tegner sig et billede af, at en frimodig og til tider hård tone på byggepladserne spiller en væsentlig rolle. Mange tilkendegiver, at en kæk tone er en naturlig del af branchen, og opfattelsen af, at lidt drillerier aldrig har skadet nogen, er udbredt. Men det viser sig faktisk, at overraskende mange føler sig utilpasse og oplever at måtte dukke sig. Men de siger ingenting, for de vil ikke ødelægge den gode stemning, og måske er de bange for at miste respekt eller ligefrem deres job, hvis de siger fra. Men hvis tingene skal glide, arbejdet udføres optimalt, og projekterne færdiggøres til tiden, så er fællesskabet og trivslen på arbejdet vigtigt. Og den slags kommer ikke af sig selv. Det kræver en indsats, hvis det skal føles trygt at skille sig ud og sige fra. Så husk at give plads og lytte til andres idéer, også til de unge, de uerfarne og dem, der er anderledes end dig. På den måde kan du og dine kollegaer alle føle, I kan være præcis dem i jer, når I kommer på arbejde. Der er brug for alle i byggebranchen.